så sagde vi, at jeg gik lige op på slottet og blev gift med prinsessen. Ej, så klods, Hans. Der er da ikke nogen prinsesser, der bare vil gifte sig med en fattig bundeknold, der ikke kan noget som helst. Jo, der er. Nej. Jo. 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 Nej. Ja, der kan du se. Det vil jeg gerne. Så er vi nødt til at holde audition. Så skal du være den første, der gik på, ikke? Det tør jeg ikke. Jo, selvfølgelig tør det. Men H.C.'s gæster, vil I ikke hjælpe os med at finde på noget, som Ellingen skal kunne, når den kommer op?